Hello everybody. Today we make a fresh pasta! So Velkommen til Sofa Cykling, podcasten, hvor vi lader sig søren slinger os i cykelsofaen og graver os ned i verdensklasse cykelløb. Den næste halve times tid skal vi lave et rigtigt og topmøde med snakke om de seneste endelser, resultater og i historier fra den professionelle cykelsports Alt sammen præsenteret fra en cykelsofa nær dig. Og det er jo en sandhed med modifikationer, fordi vi sidder jo ikke helt sammen, Søren. Nix. Øh, jeg er jo stadigvæk på barsel, og du holder skansen i, øh, hjemme i Aarhus. Øh, så det er også derfor, det lige lyder en lille smule anderledes de her dage her. Men i dag skal vi en tur til Italien. For på lørdag, der starter årets første Grand Tour, nemlig Giro Italia. Også kaldes Vi skal se frem mod, øh, hvad man kan forvente af den her første Grand Tour i år. Og så har vi øh, jo også haft gang i en konkurrence på, Cyklings, på Sofa Cyklings øh, Instagram. Æh, og vi skal have fundet to vinder, så den prøver vi at ringe til i dag. Og så skal vi jo også have sat nogle hold i det her managerspil. Og det vil vi gerne lige lave noget larm for det her, man det managerspil. Det er jo ikke på feltet.dk, man kan at man kan sætte sit hold og sætte en kaptajn og på den måde følge med øh, under Shion og så slutter vi af med en telefonsvarbesked fra Limerick-kongen Per Nordigarden. Yes. Velkommen. Søren, øh, jeg har jo lagt mærke til, at der er mange måder at udtale ordet giro på. Ja. Hvordan, øh, hvordan siger du det? Oh, jeg tror, jeg siger det sådan lidt jysk. Jeg siger gi, giroen. Giroen. Ej, det gør jeg måske ikke. Jeg siger Gio di Italia. Jamen, jeg har, jeg har nemlig lagt mærke til, at du siger Giro, og jeg siger Shiro. Shiro, siger jeg ikke også Shiro? Giro, de italier? Nej, du siger nemlig Giro. Giro, nej, det gør jeg ja, ikke. For, jo, du gør. Det er sikkert mig, der siger det fuldstændig forkert, men jeg tror bare, jeg tænker, at de der Shiro-kort, mm -hmm. at det er sådan lidt, måske lidt mere, ligesom, eller sådan lidt mere ægte italiensk, at man siger Shiro. Men jeg ved ikke, om jeg har en ret, eller om det er fuldstændig højt. Nej, men jeg synes også, du kaster mig lidt under bussen der, fordi jeg, synes, jeg mener ikke, at jeg siger Giro. Jeg tror, jeg siger Giro. Det, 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 må være op til lytteren at bedømme i løbet af det her afsnit. Så. Ja, men det er rigtigt. Øh, men øh, altså, kan vi ikke, skal vi ikke lige prøve at starte med at få kortlagt? Altså, løbet her, Giroen, mm -hmm. blev jo kørt i Italien. Yes. Øh, hvad er det for et løb, Søren? Altså, det er jo en Grand Tour, ligesom Tour de France og Vuelta i Spanien. Og så er det jo den første på året. Og jeg synes nogle gange, at det er en Grand Tour, hvor at øh, favoritfeltet er lidt slattent. Det var det ikke sidste år. Der var det sådan helt særligt godt med, øh, med Venepol og Jaron Thomas, og øh, nu har jeg helt glemt, hvem fanden, er det? hvem fanden var det, der vandt? Øh, Rocket, selvfølgelig. Men, men, øh, men, det er nogle gange sådan lidt... Øh, der er ikke, det, er ikke, det ikke de største favoritter, der er med. Øh, men til gengæld, så ser man nogle gange øh, nogle af de nye stjerner. dem morgendagens stjerner folde sig ud i de detaljer. Øh, så på den måde er det egentlig et ret fedt løb, og det er sådan lidt, øh, det er lidt til fælles med Vuelta well på den måde, at det er sådan lidt mere stille og roligt. Øh, der er lidt mere plads til, ja, til morgendagens stjerner, og det gør også bare øh, løbet fedt, fordi der ikke er alt det her medievirak omkring det. Det synes jeg. Altså inden, øh, inden vi gik i gang med at optage det her, så så øh, researchede vi jo lige en lille smule, og jeg fandt en statistik ind på det, der hedder Pro Cycling øh, Stats, tror jeg, det hed, mm -hmm. Æh, hvor man kunne se, at, at altså, de havde ligesom scoret øh, favoritterne øh, ved, ved, point, og Pogacar, han lå ligesom øh, på 100% som favorit for at vinde det, og der var altså ned til den næste, altså den, den næste øh, kandidat til at vinde løbet, der var altså, altså vedkommende var nede på 45,5%. Altså hvordan de har scoret og sådan noget, det ved jeg ikke. Men det siger i hvert fald noget om, at, det, at, at, at vi, altså, der er virkelig en, altså, øh, en, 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 meget sikker sejr, så jeg tror jeg, til det her løb Ja, det er der. Og der er, jo nogen, der er jo nogen, der bare elsker at se på Gotcha, og dem alle sammen. Og så er der dem, der måske yeah. synes, det godt kan blive lidt monotomt og kedeligt, at han vinder det hele. Og jeg synes også, det er fedt at se på Gotcha, men, men jeg er nok lidt mere over de monotome. Og jeg synes, det er lidt ærgerligt, at yeah. ikke er øh, nogen til at rigtig udfordre ham. Øh, fordi Amy. så sidder vi bare i tre uger og holder øje med, hvem der bliver nummer to. Og ja, vi må se det kunne da være fedt, hvis der lige pludselig er en eller anden, der bare er pissegod og kan udfordre ham, men den bliver svær. Jamen, enig. Enig. Og vi kommer også til at tale lidt mere om, øh, om hvem vi tror vinder, og, og også hvem vi sådan, altså, tænker måske sådan lidt er lidt overset. Mm -hmm. øh, det kommer vi ind på senere. Hvis vi lige skal vende noget mere, så kunne det måske være... Altså, jeg har været inde på de Italias hjemmeside, og de, øh, de er ligesom... Altså det er jo dem, der har lavet ruterne, kan man sige. Men, men, men de er kommet med nogle bud ja. på, hvordan ruterne, eller etaperne, de ender. Og, øh, og der er de ligesom. Øh, de har lavet øh, nogle forskellige artikler. Den ene artikel handler om, hvor mange potentielle sprinteretapper der er i løbet. Og der øh, siger ja. de, at øh, de forventer, at der er fire sikre, og at der er ni potentielle sprinteretapper. Øh, så øh, vurderer de, at der er syv, otte mulige etaper for udbryderne, og så må resten jo være til favoritterne. Så er det selvfølgelig også to enkeltstarter der i. Okay. Altså nu skal vi jo også tale om managerspillet senere i, den her, i det her afsnit her, og hvordan man får sat sit allerbedste hold. Ja, øh, og der er det her måske egentlig ret vigtigt. Ja, lige præcis. Og hvad kan man egentlig sige om det? Altså hvad, hvad, hvad kommer det til at blive for et tabløb? Altså nu tager jeg det bare fra hukommelsen. Ingen statistik, ingenting. Men jeg synes, de seneste år, der har der ikke, altså i de store Grand Tours, har der ikke været så meget for sprinterne. Men jeg synes egentlig, at fire sikre etapper for sprintere i en Grand Tour er ret pænt. Ja. Så måske det er det en god idé, at han sprinter på sit hold. Og særligt, hvis der er ni potentielle. Der er nok nogle af de der ni potentielle, der ender med favoritterne eller med nogle udbrudsetapper. Øhm, mm. Men fire sikre, det synes jeg er ret pænt, så det er nok en god idé at, have en god sprinter på holdet. Ja, det, det, fordi det er også noget, det, vi har brugt vores hoved lidt med op til, vi skulle optage, fordi øh, når man kigger på line-uppet, det er jo ikke fordi, der lige er den der super duper oplagte sprinter i det, det, den startopstilling, den samlede startopstilling. Øh, der kommer vi også lige til, du kommer til at hjælpe mig lidt med at finde den, den oplagte sprinter, så man kan vinde bedst. Ja. ja. Og prøv, det, det er virkelig et lotteri, fordi det er rigtigt, der ikke er en oplagt, men det er et meget potent sprinterfelt. Det er nogle dygtige ja. sprinter der er med. Æ, så, så det bliver. Det bliver spændende at se, hvem hvem er dem, der kommer til at, at være den bedste, fordi det synes jeg godt nok er svært at vurdere. Ja. Det, prøv at, det graver vi os ned i øh, om ikke så lang tid. Men det gør være, vi øh, lige skal gå lidt ind i, der... hvem, hvem er favoritterne egentlig til det her Gio D'Italia? Fordi vi har snakket om Pogacar. Ja. Øh, og du siger, at øh, han får 100 på den her score, og så er den næste på den score der, det, det var vist bare det, der får 45. Men udover de to, så er der også en øjdebrugs og der er en Jaron Thomas, øh, som jeg ser som nogle af favoritterne. Ja, jeg, altså jeg tror også godt sådan en, som øh, som John Thomas kan overraske. Altså, du sagde også, at Sjævlen også nogle gange er et tapeløb, der giver plads til nogle overraskelser. og øh, det, øh, det har jeg en mavefornemmelse af, at øh, John Thomas øh, kommer ind med sin erfaring og overrasker. Han blev nummer to sidste år, var meget tæt på at vinde. Mm. Men han har også været en gammel herre, så altså, der må være et eller andet år, hvor det begynder at gå ned og bakke for ham. Men Øjdebrug øh, synes jeg også er spændende altså han, nu er han kommet op på Visma, de har sgu ikke klaret det særlig godt på det seneste, men de, de også har også haft mange skader, ikke? Øh, men kan vide, kan vide, hvordan han ser ud, når han får lov til at køre sin egen chance, og han har fået de der øh, Visma Lisa Bike vitaminer. Ja, og, og, og som du også åbner en lille smule op for, så, så har hele det her forår jo også været sådan en, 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 altså en rusketur for alle holdene, sådan set. Øh, der har været ufattelig mange styrt. Der har jo været de her styrt, som vi alle sammen har, har hørt om, altså, som indbefatter Remko og Vingegård og Vaud og så videre, så videre. Men, men, der er jo mange, der har været nede og ligge, altså, som sikkert har, har, gennemsyret alle holds øh, nye strategier frem mod de her øh, tre store Grand Tours, vi ser frem, i, frem, mod her, både sommeren og så i det tidlige efterår. Ikke? Altså, så, altså jeg, jeg glæder mig virkelig meget til at se, altså sådan en som tager, som hedder han Pogacar. Han har jo netop ikke kørt øh, alle de her farlige løb, endte med at blive jo. Øh, jeg glæder mig lidt til at se, hvordan han kommer til at stille til start her på lørdag. Altså, fordi jeg kunne jo forestille mig, ligesom at det kan kede dig, at øh, han æder alle, så kunne jeg da også godt forestille mig, at det kommer til at gæde ham en lille smule. Øh, så øh, jeg glæder mig lidt til at se, hvordan, hvordan forårets øh, virak kommer til at sætte dynamikken her i Sion og de kommende Grand Tours. Altså, han, det er også synd at kalde det for en optakt, men i Elias bestående Lies, der smadrer han jo dem alle sammen. Og det er, ja, jo, ikke, det er jo ikke så. Og, og der, er jo, der er jo selvfølgelig også en grund til, at han scorer de her 100 Altså, hvordan den her score, den er sat sammen, og hvad de måler på, det, det, det er jo ret svært at gennemskue. Men, men, men det er bemærkelsesværdigt, at der er så langt ned til nummer to, som er rigtigt, som du sagde, var det. Altså som scorer 45,5%, og, mm. øh, og det er altså inden for pro-cycling stats, jeg bare lige korrigere mig selv, øh, yeah. og hvor pålideligt det er, no idea, men, øh, men, men det ser i hvert fald vildt ud, at Pogacar han scorer så højt, og der er så langt med til den næste. Yeah. Det kan enten blive super duper kedeligt, eller mega mega spændende, hvis nu Pogacar, øh, at der sker øh, det uventede, og han ikke præsterer lige så godt, som han plejer. Mm. Er der nogen, du øh, ser som en dark horse? Altså nogen, som vi ikke har nævnt, som måske... Som, som, man ikke regner som en af de potentielle... Måske ikke vinder, men så en, en der kan stå på podiet til sidst. Det synes jeg er et super godt spørgsmål. <laughs> det kan også være, det kom lidt pludseligt. Det synes jeg, det synes jeg, det synes jeg er et super godt spørgsmål. Altså, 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 jeg tror egentlig, altså, jeg ved godt, han er ikke er, han er ikke super dark. Han er måske mere sådan en grey horse, men altså, ja. jeg vil egentlig holde fast i, at, at jeg tror, at Gary Thomas, han kommer til at, at overraske. Mm. Altså, på den måde, at altså, forstå, på den måde, at, at, han også er seedet lidt forskelligt, efter, hvor man kigger hen. Ja, og der, der, er også altså, uden, de starter, og dem er han god på. Plejer i hvert at være. Ja, og så, og så, øh, øh, så altså, tror jeg også øh, nogle af de her andre engelsk startryddere. Jeg tror også at man skal kigge mod de øh, italienske rytter. Altså, altså hvis ikke hvis ikke man kan få den øh, lyserøde førttrøje, så kan man måske få noget andet ikke. Og, og sådan lidt som øh, Garner tror jeg, øh, jeg vil kigge lidt mod. Mhm. Jeg har jo lige på øh, øh, ja som Dark horse. Det er sådan et øh, fuldstændig, ja. eller det har han jo så ikke længere, men indtil for en uge siden der var han lidt sådan et ubeskrevet blad jeg tror, han, han kommer fra skiskydning og kører på bor, Hans Gro, og han blev nummer to i Romandiet rundt. Ja. Og det var sgu ret imponerende. Hans kaptajn Vlasov, han blev træer. Ham, ham har jeg en fidus til, altså han så virkelig stærk ud på den, på den sidste, eller den anden sidste etape. Det er jo spændende, spændende fordi det, altså, på den måde så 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 er det jo åbent. Altså, der der er jo bare mange der har, der har mulighed. jeg ja, ja, altså jeg ja, jeg vil sige jeg glæder mig meget til at opleve Sivon øh, på den altså den her podcast har også været så lidt en rejse i at, øh, at lære alle de her forskeklassikere kendt først. Og nu nu øh, nu kommer vi jo ind i en helt anden liga på en eller anden måde i de her Grand Tours. Ikke? Og det kan jo sagtens være sådan en som ham han vil kunne præstere altså, man skal også kunne præstere i tre uger, ikke? Jo. Det er jo ikke, det er ikke bare at slå igennem en dag. Nej, men romandiet, øh, i romandiet rundt, det, altså det, det er jo et ugelangt løb. Det er rigtigt, det er rigtigt, ja. øh, Men det er jeg ikke tror, tre, jeg tre, uger. Holde i tre uger. Det, det, ved, det ved jeg ikke. Men det, altså han, han var bare sindssygt god. Ja. Jeg har aldrig var, altså, rigtig hørt om ham. Ham, øh, ham skal vi helt klart prøve at holde øje med. Yes. Jeg tænker også, at vi her i podcasten jo også, sådan, altså kommer til at følge det her tæt mm -hmm. og, øh, og måske også prøve at følge lidt op på nogle af de her øh, spotter, om vi har sat her i øh, løbet af starten. Hvis vi lige skal vende danskerne, ja, ja, gud ja, det skal vi. Udenomsend dansker. Øh, så kommer Mikkel Valgren jo med, Mikkel Bjerg kommer, Honoré og Alexander Kamp. Det er lidt, øh, det er altså det er jo ikke Tour de France hvor der Ej, er, et hav af danskere. Men, men, altså, vi har de fire her. Hvordan, øh, hvordan ser du det, Lasse? Har du, øh, hvad tror du kommer til at ske for dem? Jamen, altså, man kan sige, at Mikkel Bjergs rolle, den er nok allerede sat. Så der, der, jeg, ved ikke, jeg ved ikke rigtig, sådan, altså, altså, hvad han vil kunne... Øh, altså, man kan sige, Pogata, han, han kommer nok til at æde alt, og måske kommer han også til at æde øh, nogle af de andre trøjer, uden at egentlig er gået efter. Mm. Øh, men han skal vel bare, altså Mikkel Bjerg skal vel bare køre en, op i en stabil klinge og køre, noget, køre nogle gode dunker og sådan nogle ting. Altså... Jo, og så er der enkeltstarten. Han er god på en enkeltstart. De to enkeltstarter, dem, dem glæder mig til at se ham på. Ja, det er godt jo også bare. Så... Ja, men, men altså, det er heller ikke sikkert, at han bliver nummer et. Nej. Men det bliver spændende at se ham. Og se Garner. Garner, altså, Garner har jeg stor til. Men han det, er ikke dansker. Nej, ved... det ved jeg godt. Det ved jeg godt, men det er Pugaccio heller ikke. Øh... Nej, men altså Mikkel, du køre en god start og kører nogle, køre nogle gode dunke. Mm. Jeg tænker, det bliver hans job, tror du ikke det? Er. Jo. Mikkel Honoré. Ja. Jeg har ikke sådan, øh, set det helt store til ham her i forskelsingerne. Vil du prøve at udfolde ham? Øh, ja, altså han... Jeg tror, det var Amstel, han begyndte at vise lidt form. Jeg tror, han har været, han har været lidt ramt af noget sygdom og skader og lidt af hvert. Og det er ikke gået, altså efter han skiftede til EF, der er det ikke helt gået, som han håbede på. Tanken var, at han skulle være en af profilerne, en af kaptajnerne, men det er ikke helt blevet sådan. Øh, men jeg glæder mig til at se ham, men jeg kan godt have min tvivl om, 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 det sådan lykkes ham at være med i en finale om en etape eller sådan noget. Fordi det, det ville nok være noget udbrud, han skulle have sted i. Og, det, og det er der jo også rig fri mulighed for altså at have et øh, mm -hmm. altså de her udbrudsetapper. Og så er det jo Valgren. Det bliver, altså, jeg synes, han, han har egentlig set ud til at være i rigtig god form. Og han har også selv ja. udtalt, at han skal ud og jagte nogle udbrud og se, om ikke han kan vinde en uh, Grand tour etap Ja, men jeg synes, det er så fedt at se, at, altså, hvordan han bare har fået, øh, fået ind i øjnene og blod på tanden igen. Altså, mm -hmm. han, han har jo egentlig haft et rigtig fint comeback her i Korsklassikerne også. Ja. Yeah. Så det er øh, helt klart, glæder mig rigtig meget til at se, øh, se hvad han kommer til at rulle rulle der af med. Du bliver hvad, altså hvad kan vi forvente der? Jamen, han øh, han han kommer jo lige fra Tyrkiet, hvor øh, han kørte øh, hvad hedder det? Tour i de Turkey eller Turkey. sådan noget. <laughs> Tur ja, af Turkey. Ja, Det er jo ikke et, et kæmpe stort løb, men men der var alligevel øh, nogle gode rytter. altså Fabio Jakobsen, hans hans egen holdkammerat, var der og øh, sådan en som Danny van Poppel var der også fra Bora. Men han vandt tre etapper, og han er, han er jo sprinter, og han vandt dem jo faktisk foran sin egen kaptajn, Fabio Jacobsen. Ja. Så altså det er en mand i form, og han har fået, øh, fået hul på øh, byllen. Jeg, jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at se ham. Men jeg er også lidt spændt på at se, om, øh, om han kun skal køre lead-out for Fabio Jacobsen, eller om de kommer til at variere lidt, sådan at, at han også... Øh, får nogle muligheder for det. at spurte. Jeg, jeg, ved ikke, hvor holdbar han er, fordi det kan jo også være, at altså Fabi Jacobsen, han er fandme tung. Så han er jo sådan en, hvis der bare er lidt bjerger, så ryger han fra. Ja. Og så kørte de jo nok for Tobias Lund, men jeg er ikke helt sikker på... Altså, hvis han, hvis han kan klare nogle bjerge og komme med ind til en spurt, så tror jeg, han har rigtig gode chancer. Ja, spændende, spændende. Og der er jo både bjerge og udbrudsetapper og det og andet, så der er jo egentlig... Altså, på den måde er der jo gode, øh, alt efter om man er dansker, eller om man, øh, man, man kigger ud i det internationale, gode chancer for, at, øh, at Fabio Jacobsen bliver sat på nogle etaper, og Tobias Lundt måske får lov at shine, ikke? Mm -hmm. Helt klart. Det bliver spændende at se. Øh, Alexander Kamp? Det er lidt samme historie som Valgren og Honoré. Han skal ud og køre nogle udbrud. Yes. Øh, jeg tror, han er en af... Jamen, han er vel en af kaptajnerne over for Tudor. He helt klart udbrud. Så det er jo også fedt, at vi har tre danskere, der skal ud og opsætte de her udbrud, så kan vi kigge på Tobias Lund, når der spurgte, og håbe på, at Team DSM de kigger hans vej i stedet for Fabio Jacobsen. Okay, så nu inden vi går i gang med at tale om vores opsætning, i, eller vores hold i, i det her managerspil til Shiven, ikke? Så, så har vi jo haft en konkurrence kørende inde på vores Instagram, ind på søgning. Øh, man har kunnet vinde to managerspil. Yes. Og vi skal have ringet øh, to vinder op. Ja. Yeah. Og, det, og det er sådan, at den her øh, podcastproduktion, jamen, den er så live on tape, at, prøv at hvis ikke drengene de tager, eller pigerne tager telefonen, når vi ringer, så øh, sender så, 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 så vi sgu bare en besked til dem, og så ser vi, hvad der sker, og så kan, kan det være, at vi snakker med dem i et senere afsnit. Yeah. Ja. Så lad os bare prøve at få op. Jamen, jeg prøver at ringe op til den første vinder. Det er en Malene. Hun tager ikke imod opkald. Okay, Malene, vi sender dig en besked, øh, og så får du øh, en rabatkode. Øh, så tillykke, du har vundet, Malene. Tillykke, Malenes telefonsvar. Du har vundet et geomanager Hvem er den næste heldige vinder, så? Det er Lars Kramers. Lars Kramers, sådan. Du har vundet et manager-spil. Lad os prøve at ringe ham op. Kom og trumme, vi vil her. Han deltager ikke i opkaldet. <laughs> Mega anti-klimax-agtigt. Det beklager vi mange gange her fra sofa cykling, hvad hedder det, redaktionen det er da ikke smakker vi. Men vi har i hvert fald Malene og Lars. Tillykke med de to managerspil, og øh, godt spil derude. Søren. Yes. Vi skal jo øh, have sat nogle hold. Vi har selvfølgelig allerede snydt en lille smule hjemmefra. Øh, og du, du, du har sat sådan en lille, hvad kan man sige, en lille udfordring op. Hvor ja, fordi, at vi to har skulle finde nogle rytter, vi lige skal prøve at snakke om først. Ja, fordi den her podcast den ville jo vare en evighed, hvis vi skulle igennem alle de rytter, vi havde valgt. Ja. Så, øh, så vi har jeg har sat tre kategorier op, kan man sige. Der er den sikre. Ja. Det er ham, der skal høste en helvedes masse point til vores managerhold. Det skal siges ja. meget, at Lasse har hver sit managerhold. Og så er der det, jeg kalder tilbuddet. Det er den rytter, hvor Jesper, direktøren for feltet, øh, han lige har overset potentiale lidt, og så har han sat ham til salg for en slik. Yes. Og så har vi øh, den kategori, der hedder valgt med hjertet. Hvad siger, fordi du er til. Og det er jo den kategori, jeg vil godt kan lide, fordi jeg er simpelthen sådan en blød Det er det. Så det er de tre kategorier. Vil du starte, Lasse? Jeg vil gerne starte med øh, den sikre. Og øh, jeg, jeg har simpelthen valgt ikke at følge reglerne, fordi øh, jeg har skrevet på gacha. Men det synes jeg faktisk var en lille, lille smule kedeligt. Okay. Men, så jeg har taget John Thomas. Ja. Jeg har taget John Thomas, og jeg var lidt inde på det før der, men jeg tror simpelthen, at han har den erfaring, der skal til, og han har den ro, og han har en alder hvor at, øh, når det brænder på og, øh, og, og, og virke, og der virkelig skal handles og køres øh, klogt og taktisk rigtigt osv., så, videre, så tror jeg, at han har den erfaring, der skal til. Og så, og så øh, har han jo haft nogle skide gode resultater før øh, førhen. Mm -hmm. Og øh, så altså, altså, jeg tror, hvis der er en, der kan vinde over Bogart, så er det John Thomas. Jeg synes, det er et godt bud. Altså, nu skulle den... Det bestemmer man selv ikke. Men den sikre må jo også godt være en lille smule kedelig. Jeg må den gerne, men, men der, er bare, altså, der er jo bare ikke så meget at snakke om. Altså, Nej, det er altså alle, alle sammen på gotcha. Og jeg tror bare, at... Øh, altså, øh, cykling er jo Øh, og cykling øh, kan gå i alle mulige retninger, altså øh, vejret kan gøre, at der lige pludselig er et styrt, eller et eller andet eller en progratia, der bliver syg eller whatever, hvem ved, mm. og så tror jeg bare, at Gavin Thomas, han, han kommer til at og, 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 og ligesom overtage øh, øvertrøjen og vinde mm. jo de italier spændende hvem har du størrelsen, som, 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 den, som den sikrer Oh, jamen, der har jeg jo så været den, den kedelige. Du, du smed mig også lidt ud under bussen der, fordi vi snakkede jo faktisk om, øh, om det før. Øh, nej, jeg, jeg har valgt den kedelige. Jeg har valgt Pogacar. Ja, hvad, hvad er din sovseanalyse der? <laughs> jamen, min sovseanalyse er, at, øh, at han er et monster. Og øh, ja. jeg læste, at øh, en af hans sportsdirektører udtalte, at øh, Pogaccia, han kan potentielt vinde alle etaperne i Giro Italia. Ja, det er løgn. Det er løgn, ja. Selvfølgelig kan han ikke det, men jeg tror, altså han kan vinde rigtig mange etapper. Det kan. Altså selv, selv etapper, hvor at altså så snart sprinterne ikke kommer hjem, så har han potentiale for at vinde. Ja. Og når vi, fordi der er også forskel på at tale, hvem vinder silver og øh, hvem kan sikre en masse på altså mm -hmm. en helvedes masse på Altså når vi snakker en helvedes masse point og Pogacar. så Pogacar, han er også et monster på den måde, at han er agerig. Han vil ja. alle de etapper, han kan. Sådan virker det i hvert fald ja. til. Så hvis der er en udbrudsetappe, hvor at, at, øh, han kan se, prøv hvis jeg lige sætter Mikkel Bjerg op, så han bobber op den i, øh, i 50 km for at hente det der udbrud, så gør han det, og så vinder han den etape. Og hvis han kan se, at øh, at han kan få sprinterne sat, sådan at han øh, kan vinde en decimeret øh, spurt mod nogle halvgode sprinter, så gør han det. Altså han har slået en masse p i en spurt. Ja, ja, ja. to gange. Ja, ja. Så. Ja, og, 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 og der har han jo også den der taktiske næse og strategiske næse, når han sidder ude på cyklen. Mm. Og det, og det er der, hvor at det jo er jo imponerende, at så unge en cykelrytter har den uh, sans for, for det, cykelsport, og det er der, jeg tror, at Gavin Thomas' erfaring godt kan komme ham til gode, selvom han måske ikke er den stærkeste uh, af, af, de to. Men det er lidt et lotteri, synes jeg, Lasse. Fordi han er også en gammel herre. Der må være et eller andet år, hvor at man kan se, at nu begynder det at gå den forkerte vej. Jamen, 100 Det er jo, men for fanden, det er jo, det er jo, det vedløb. Øh, altså, det er jo et spil. Det er, jo, det, er øh, det er jo gambling, det her, vi laver lige nu, ikke? Jo. Tilbuddet, hvem har du valgt der? Øh, vi har, jeg har snakket lidt om ham. Lipovic. Det var ham her, der blev tor i Romadiet. Øh, ja. Han koster halvanden million. Ja, det er ikke mig. Det er ikke mig, nej. Og jeg tror, jeg tror han kommer på podiet. Det er godt nok stort øh, stort set. Ja, ja, der skal nok være nogen, der griner af mig, men han så fuldstændig vanvittig ud. Han kommer i top 10. Det går godt nok... Øh Nej, altså, han kommer på podiet. Jeg siger podiet. Han kommer på podiet, okay. Altså, det, det, er jo, øh, det er jo altid fedt at få nogle, øh, nogle outsider ind, i, i søgelyset, fordi så, så er der også noget at holde øje med. Men altså, jo. altså, det må vi jo se. Jeg har egentlig ikke så meget andet at sige, end at, at, du, at du rammer jo plet i forhold til, til det, du skulle. Øbe. Altså, <laughs> ja. det kan jo godt være, at Jesper har set noget over, eller har overset noget potentiale her. Det må vi jo se. Mm. Jeg, øh, jeg går lidt mere øh, den kendte retning, altså øh, jeg, har, jeg har taget øh, gerne, mm. og det er øh, egentlig fra, øh, at jeg synes han, altså han er sat 2 millioner ind i, man, i managerspillet, og øh, jeg synes, at altså, han er jo en ægte vedløbshest, han, han øh, elsker jo enkeltstarter, og han har også vundet enkeltstarter i Shion. Han er også smuk. Øh, og han er smuk, og han er italiener, og hvis der er noget Italiener, de er så er de stolte. Og øh, jeg, tror, jeg tror, han er altså sat for lavt i forhold til, hvor mange øh, hvad han kommer til at træde i øh, at vinde, eller pointe og give hjem i de her enkelte. Jeg synes, det er et godt bud. Også fordi, at han også har vist potentiale i sådan nogle decimerede øh, spurter. Mm. Øh, mm. Og egentlig også i Flader og udbrudsetapper. Så jeg tror, der er godt kørt mulighed for, at han vinder nogle en eller to. Et, ah, nok Måske ikke to. Men i hvert fald, der er godt potentiel for, at han vinder en almindelig etape også. Ej, han skal også gerne vinde lidt mere nu. Jeg har givet to millioner for ham. Ah, prøv, hvis, lad os sige, at han vinder en enkelt start. Hvis han vinder en enkelt start, og han vinder en etape, så har han vundet to etapper. Det er sgu da meget pænt. Han er i hvert fald på mit hold, og jeg har kæmpe stor tiltro til ham, og jeg synes, jeg har købt ham billigt. Mm. Men to millioner også mange penge. Øh, hvem har du valgt med hjertet? Jeg har valgt Michael Valgren. Og det, det er jo simpelthen, fordi han har været igennem så meget. Ja. Yeah. Og nu er han tilbage, og han ligner en mand i god form. Og han har faktisk også chance for at vinde en udbrudstab. Det tror jeg. Det, altså, det tror jeg, det, det er jeg helt enig i. Altså, jeg synes virkelig, det er et en flot øh, comeback, hvis man kan kalde det det, øh, som vi har set lige her. Det var jo, han har jo været udsat for et voldsomt styr, der skulle komme tilbage, og det ene og det andet. Det, det må man sige, han er. Mm. Altså tilbage. Øh, og jeg kan også huske, det har vi også nævnt her i podcasten, at han jo også ligesom har udtalt, at det, at det, her første, man kan ikke huske, hvad det var for et løb, men, men hans debut her i år øh, øh, var pisse hårdt, hår, men, men, men hold kæft for, var det godt at være i øh, retur. Ja. Yeah. Øh, så, øh, og så, altså, han bor også i Italien, gør han ikke det? Der kan også, jeg tænker også sådan, det her med klimaet, og det er lidt varmere, end vi har været vant til i foråret og sådan noget. Der har jo både været sne og slud, og en skælmos, der måtte udgå med hypotermi og det ene og det andet. Altså, altså vi kommer vel ned i et varmt land. Ja, det tror jeg. Jeg, jeg er sgu lidt i tvivl om, om han stadig bor i Monaco. Ja, det må være en op til fortolkning, så den øh, tager vi ikke ansvar på. Men ja, enig i Valgren, han skal have en masse kærlighed. Han er valgt med hjertet her fra os. Det skal også være, at han har flyttet hjem til Ty. Ja, det kan godt være. Nej, det ved jeg ikke, Lars. Jeg kan ikke huske det. Det må vi lige undersøge uh, i et andet afsnit. du skal hjælpe mig med at finde sprinteren på uh, mit hold. Ja. Og jeg ved jo også godt, det har været lidt svært for dig også egentlig, fordi at... Uh, at ja, uh, yeah. det, det, altså, startopstilling, den generelle startopstilling, er bare lige lidt svært lige at finde noget hovedet at i forhold til den gode sprinter, og hvem passer rigtig godt. Ja, altså hvis, hvis det var vedløbsheste, så ja. tror jeg, det ville være et af de vedløb, hvor jeg vil sige, det tror jeg ikke lige, jeg skal satse på. Det er simpelthen for tæt og for svært at vurdere, hvem fanden der vinder det. Men det kan være, at vi lige skal oprise, hvem, hvem er der egentlig af store sprinter med? Altså der er Caden Gross, så er der Jonathan Milan, så er der Tim Allier, så er der Fabio Jacobsen, så er der også Olaf Køge, øh, og så er der Phil Bauhaus, der er også en øh, Tobias Lund, type, altså Tobias Lund, han, han kører de sgu nok ikke for, men fandme om ikke han er hurtig. Øh, og så er der, ja, der er mange, der er, endnu, der, er, der er mange flere. Det, det er et totalt stærkt sæt, den eneste, de mangler, det er jo Jasper Philipsen. Så er de da jo alle sammen. Hvem vælger vi? Altså, jeg, jeg kan jo godt have lidt fed, Lidt, lidt, lidt fedus til Køj og så til Milan, altså, fordi jeg også bare har oplevet, at de egentlig har hørt sådan rimelig, rimelig godt her i, i hvad hedder det, forsklassingerne også. Mhm. Mm Jamen, altså de er gode. Altså, Jonathan Milan, han, han virker til at være pisseordig Mm -hmm. øh, og til samme for for Køge, ikke? Jeg tror egentlig, de to, de er sådan lidt mere holdbare end Fabio Jakobsen for eksempel. Ja. Øh. jeg tænker også, at, at Fabio, han, han, altså, også bare hans, øh, var det ikke turen sidste år også, hvor det, det, var sgu også bare lidt svingende, og vi kan mærke også var, sådan, var lidt, øh, lidt, i limbo i forhold til, hvad, mm -hmm. hvad, hvad, skal jeg lige gøre? Mm -hmm. øh, og så er vi at finde Fabio nogle gange, når vi diskuterer og, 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 og lægge an til, og lead-out og sådan noget ting, ikke? Jo. Øhm, hvem vælter altså, hvem du så? Lige nu, på mit hold, jeg tror, jeg kommer til at ændre det flere gange. Men lige nu, der har jeg Tim Allier. Ja. Øh, han er også en af de sådan lidt tungere, men han er ikke helt lige så tung som Fabio Jacobsen. Han øh. har egentlig haft en... En af de eneste fra Quickstep, der har haft et flot forår. Ja. Øh, han vandt øh, jeg er ikke sikker på at udtale det rigtigt price. Sh shelter price. Shelter price. det hedder. Shelter Sh right. Som øh, lidt er sprinternes svar på en klassiker. Yeah. Øh, foran Jasper Philipsen og Fabio Jakobsen. Og så blev han i noget der hedder Classic Brygge Panne det er også lidt på samme måde, bare et lidt lavere niveau. Øh, der mm. blev han to. Jeg tror også, det var foran Fabi Jacobsen og efter Jasper Philipsen. Mm. Og noget, der hedder Nokara Kurse. Det var også alle de store sprinter, der var med der. Der blev han etter. Og det, det er i år. Ja. Så, så altså, ja, umiddelbart, så er han den, der har vist bedst form af, af de, altså af de der tunge sprinter. Ja. Som er med. Det er, det er et svært felt. Altså, jeg tror jeg sådan kigger lidt mod eh øh, mod øh, altså, øh, egentlig fordi han også sådan for mig er ret ny, men han har også bare vundet øh, han våg, han har vundet tre etapper her i foråret. Men han er på i Paris-Nice og øh, han er god og han er holdbar. Og, ja, men det og så og så kan jeg huske at han vandt øh, også en etape i det her UAE Tour, som jeg synes var sådan lidt sjovt, at han øh, at han vandt en øh, etape så meget inde i øh, fjends. Område. Mm. <laughs> øh, jeg tror, jeg er der med en set køje og så kan det godt være, at jeg skal have lidt nederlag og røggen ind rundt på nogle andre steder. Han jeg... er jo også oppe i en pris på 4 millioner. Ja. Jeg synes, det er godt på Altså, han har også nogle. Jeg tror, i de der kommer han til at have nogle folk omkring sig, der, der hjælper ham. Fordi hans problem har nogle gange været, at lead det har været lidt fattigt, fordi så har han kørt med... Med primus Roglic, eller med Jonas Vingegaard, og så er hele holdet sat omkring dem. Altså her, der kommer han til yeah. at... Jeg ved sgu ikke, hvor god trætning han er i lead-out, men han er der. Laporte er i hvert fald god. Yeah. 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 Så... Det bliver min spørgsmål. For, altså, øh, vi laver... Øh, det, det er bare lige sådan til, hvis nu vi gør det, men vi kan jo lave en opslag, og så øh, kan I gerne lytte og skrive øh, inde på Instagram, hvad I synes skulle være den optimale sprinter på et af de her ture, eller hvad hedder det, en af de her managerhold. Mm -hmm. æm, det bliver meget gerne. for er godt nok i at videre ind på Instagram. Lad os, lad os parkere ja. den her sådan. Mm -hmm. Og øh, jeg tror, vi er ved at være øh, noget til vejs ende, sådan set. Yes, det tror jeg også, vi ja. er. På det her afsnit her. Og øh, vi har selvfølgelig øh, traditionen tro, en øh, duk, frisk, limerik, klar fra Limerik, på Pia Nordigarden. Så der er ikke andet for at sige tak herfra. Og Pia, take it away. Du har en ny besked. Første besked modtaget kl. 10.57. Sidste uge var der afgjort en grund til at smile lidt bredt for en stund. Eller tre blev det til. Tour of Turkey, det vil alle huske dig for, Tobias Lund fantastisk, og selvom Tour of Turkey ikke er i samme klasse som så mange andre store etappeløb, så er tre etappesejre i et og samme rit ikke hverdagskost for danske ryttere. Ja, med mindre man hedder Jonas Vingegaard eller Mads Pedersen, der begge har gjort uh, lynet lund præstationen efter så langt de år. Og apropos etappeløb. Jonas Vingegaard plejer sig selv efter det voldsomme styrt. Magnus Kort og Mads Pedersen er ikke med i Giroen i år, men vi har alligevel chancer, for de rødhvide skal hæve sig. Årets Giro, uden Magnus og Mass, som i fjor virkelig gav den gas, og med to flotte sejre gav os noget at fejre, men i år har vi Mikkel på plads. det sono Pietro, e sono la dieta a San Cantasette, e viva il Giro!